Nej, det er der ikke. Perfekt. Hej alle sammen, velkommen her ved. I dag skal jeg vise min pottier, og det der skal være sådan noget, men jeg godt kan se pottierne også. I dag skal jeg vise min pottier frem, begge to, og jeg har taget nogle tilbehør med, jeg har også taget underlag med. Og den første, jeg ved ikke lige helt, om hun kommer nu, fordi det kan godt være, hun ikke er lidt tiltrækket, jeg snakker. Hvad? Er du tiltrækket? Hun bliver lige lidt tiltrækket. Ja. Ja. Og jeg ved ikke helt, om vi kan se mig med dem. Nu skal jeg lige finde hende. Hun er meget sød. Og det er begge to piger. Jeg ved ikke helt, hvor glad hun lige er lige nu. Ja. Okay, ja, godt. Her kommer hun. Det er her. Okay, kan I se hende? Ja, vi skal lige finde hende fast her, så kan I bedre se hende op. Perfekt. Så lige sådan. Kan I se hende? Altså, hun er lige her. Og ja, I er måske ikke lige så god belysning for mig, men det er selvfølgelig, fordi hun er lige lidt lille hende. Ja. Men hun skal stå lige her. Faktisk, fordi der står en stor lige her, og en pæn lige her, og her vil jeg gerne blive hende. Hun hedder Bertha. Hun er 4 år gammel, og sådan en lille pony, der elsker at få nus i at dukke. Og hun bliver ret ivrig. Hun bliver ret sur, hvis hun bliver ved med at få dem. Hun kan godt få lidt efter en, hvis hun ikke får opmærksomhed nok, eller der sker et eller andet voldsomt. Men hun er rigtig fin og sød, og hun er også. Og hun elsker nus også, så det vil også give hende masser af. Og godbidder. Hun elsker også godbidder. Så for at man kan få hendes tiltro og blive ved med at nusse med hende, så nogle gange, hvis hun bliver ivrig, for jeg har lige hende i hånden her for et par minutter siden, så giver jeg hende lige nogle godbidder for at vide, det er okay. Og Bertha, hun er højere end den anden pony. Lidt højere, ikke så meget. Og jeg kan kun lige se hendes hoved lige nu. Men det er fordi kroppen den ikke lige bliver så synlig. Fordi at hun er ikke lige så høj. Søde. Ja, okay. Hvis vi lige trækker hende lidt fremad. Jeg kan prøve at se, om hun lige kan komme til det. Og trække lidt fremad, det kan godt være, hun ikke gider lige nu. Og se, så kan det være, at jeg lige kan få hende til at vise lidt af hendes krop her. Hvor er Kærestein? Hvad? Hvor er Kærestein? Hun er ikke kommet endnu. Hun er ikke kommet endnu. Hun er ikke kommet? Nej. Der kom der en bil. Det var en fremmed en. En fremmed en? Ja. Nå. Du er ikke hende. Godt, her. Jeg skal lige trække den her væk. Her. Du lige prøve at Bertha. Og ja, den anden pony, den kommer lige her. Ja, hvis jeg kan få en til det. Hun er lige lidt sur, når Bertha er her. Så nu kan jeg komme til. Ja, nu er de kom her. Okay. Her kommer hun. Let. Du er let. Hun er lidt irriterende, hvis man holder hendes grin. Men her er hun. Altså, jeg ved ikke lige, om I kan se hende. Jeg kan lige prøve på det. For jeg kan se hende. Her er hun. Hun hedder Prop. Hun er 18 år. Ja, og tak Prop. Du er faktisk meget glad. Det er godt det der. Hop. Rolig Prop, rolig.
de er lige måske lidt sure lige nu. Så skal man lige lade dem gå lidt. Prop, hun er 18 år og sort. Ej, det er til. Og hun er måske lidt... Hun er ikke så glad for at blive holdt. Så giver jeg dem. Og når jeg giver dem, så er jeg her godbid. Sådan her. Her godbid. Så bliver de ret glade, begge to. Det var lidt stort der, men det er fordi, jeg og jeg har nogle forskellige striler til dem begge to. Jeg har en blød børste, her blød en. Det er sådan rigtig dejligt for dem. Så har jeg en hovedbørste, så der ikke er så stor til at børste hovedet med dig. Sådan, det er bare lidt rart. Og så har jeg en hårrenser. Rigtig fint, der har sådan en børste til at børste med, og en hårrenser. Så vil du have en godbid? Du har lige fået en godbid. Så bare skal du heller ikke tænke mere. Fordi hende her, hun er lige lidt. Lige nu så er hun lige ved at hvad sker der? Hvorfor snakker jeg? Så har jeg en svamp. Rigtig blød, eller sådan en halv svamp. Jeg har så ikke lige brugt den lige nu. Og så har jeg også en hård strile. Den bruger man til at børste sådan det her hår nedad. Og jeg bare sådan, hende her, hun er så nemt at børste. Hun går ikke nogen vegne, så du begynder at børste hende. Så jeg kan stå her og børste. Hun går ikke nogen vegne. Hun synes, det er rart. Og hun er opmærksomhedsskrevet. Det er lige før, når man går ind til hende. Når man går ind for at stride hende, og så man slipper hende løs, så vil hun gerne, så skal hun... Ja, så står den bare stille. Og det er den hårdeste. Måske ikke lige stå der. Og så har vi en kam som sidste. Og der bruger jeg bare til et pattehår, fordi at hvis pattehår det skiller sig bare ud. Fordi at det her hår, der er lige her. Jeg snakker lidt mere om værdsat end Prop, og det er fordi Prop er ikke så glad for at stå stille og forrede tingene. Fordi det er nemlig lige lidt nye værd. Hende der, hun er sådan lige lidt hovedbød. Ja, yes, må I se. Så er gruppet her tilbage. Godt. Så til det her. Hende der, hun får mange godbøder, fordi så ved de nemlig, om så er de dygtige. Og hun får også rent hår. Fordi så bliver der sådan ud. Yes. Prøv at kigge på mig. Prøv at kigge på mig. Ja, sådan her ser hun. Og hun er så sød og fin. Og de spidser prøver jeg nogle gange på at ræde ud, fordi de er godt lidt hårde. Ikke lige til at kan. Og det sidehåret, jeg har lige fået klippet det her, men det er fordi, at det var skævt, og den anden, hun har øjebetændelse. Og hende kan jeg ikke lige få hen, fordi hun vil ikke herhen. Så ja. Jeg kan ikke lige vise jer, hvad man bruger det her til, men det kan jeg kan godt forsøge. Men hårrensning, det kan jeg ikke lige vise på hende her, fordi hun er ikke lige så god til at rense hår. Men den her, der har jeg lige set, den bruger man til. Den her, den kan jeg, der er to, jeg kan vise. Den her to kan jeg ikke vise, fordi hende her, hun kan ikke lige få renset hår. Hun hader det. Du hader det. Jeg hader det. Og den her, den er... Det er rigtigt. Du kan godt være så stoppe det der. Og den her, tak for det, fordi du lige kommer så ned med hovedet. Den her, det kan man sige, det gør man lige sådan her med. Der kunne ikke lige forsøge at slå til at slå godbøder. Ja, da. De får normalt ikke så mange godbøder, men når hun lige skal stå og blive nusset med, så kan jeg godt lige tillade mig. Så er normalt at løfte op på hendes hår og godt. Hallo, kan du være søg stoppe med de der? Godt. Og så har vi den bløde strile. Den er bare til det her. Til kroppen. Det er faktisk så nemt at vise. Ja. Og sødhegn nu. Der er et sødhegn rundt om, fordi de må ikke stikke af, og fordi de er lidt små. Så de kan sådan set bare blive. Hvad er der? Du gik lige væk. Ja, men hun er sådan lidt sådan, hun stikker af for at komme igen. Det er det sidste godbidpladser. Jeg har ikke flere godbider. Jeg får dem alle.
Ja. Jeg har ikke flere godbidder, så... Ja. Og hun har også fået... Hun har også haft det her på. Jeg har så ikke lige nogle godbidder til at vise, til at den på hende. Fordi så bliver hun lidt sur, hvis hun får den på hende. Og hun ikke får godbidder. Men det her, det er sådan et underlag, jeg har fået. Og Bertha, hun kender godt til det. Skal vi prøve? Så det kommer lidt fremad. Ja, og så stopper vi lige her. Så skal vi se, om hun faktisk gerne vil det. Fordi hvis hun ikke... Jeg tror, hun kan spise det. Men... Se, så skal vi lige stille os her på siden af hende. Fordi så kan hun mærke det. Det gør ikke noget. Du prøver at få den på. Du kan ikke spise det. Så du kan ikke spise det. Hun er ret hurtig til at vende sig til. Første indtryk, det var måske ikke lige så godt. I kan se det lige her. Hvis vi lige flytter det her, så kan I se, hvordan den er på. Hun er meget fin. Og hun kan sagtens gå rundt med den. Jeg skal lige lære det. Hun kan sagtens gå rundt med den. Hun er så fin. Så det kan hun sagtens. Vi skal måske lige have taget den af, for hun har fået på. Hun har fået den på. Hvad? Ja, det skal jeg nok. Så det her bliver værd. Altså, jeg kommer nok til mange andre videoer, hvor Prop er simpelthen, men Prop er lige lidt sur, når hun ikke får lov til at spise græs. Så tak fordi I så med. Husk at like og subscribe og tryk på klik. Det gør mig rigtig glad.